skulle det vist være denne her. Ja, det kan man vist kalde for en falden kvinde, hva? Det er de små tæpper på parketgulvet. De er forfærdelig hensigtsmæssige. Hvordan bar jeg mig dog? Altså. Ja, hvordan bar vi os dog? Jeg griber ikke. Jeg kom gående herhen fra for at vise dem bogen. Og så... Nej, her. Hvad var det, de sagde, de hed? Joachim Friis Olsen, godsejer. Bogen. Den er jo gået op i ryggen. Den er faktisk ikke så meget værd, som den var for et øjeblik siden. Tak. Jeg ved jo slet ikke, om min mand vil sælge den. Og nu vil de måske slet ikke købe den. Her. Godsejer Joachim Friis Olsen, der pludselig træder ind i min stue for at købe en gammel bog om deres gods, og vælter mig og kysser mig, før jeg aner, hvem de er. Hvad tror de egentlig, min grevelige mand ville sige til deres entré i hans hjem? Ingenting. Var han ikke set. Men, hvornår kan jeg få ham at se? Han er vagt på sit apotek, har jeg jo sagt. Og det er meget, meget uheldigt, for han burde træde ind ad døren i dette øjeblik og redde mig. Er de der i fare? Sæt dem, her godsejer. Nej. Bliv nu siddende der. Jeg bliver her. Sådan. Og må jeg så udbede mig en forklaring? Hvad ved de her? Ja, se, det var jo deres mands onkel. Der er jo Mathias Segeberg nede fra Moseklokken. Åh, onkel Mathias? Ja. Gartneren? Ja. Han tager al min mands tid. I årevis har han gjort det. De eksperimenterer med noget. Han har været i Østen, ikke? Jo. Gid ham at blive derude. Ja. Hvad siger de det? Nå, men det var altså ham, der fortalte mig om deres mand og bogen. Og så for øvrigt, så... Er I forkølet? Undskyld, jeg døs. Man skal ikke spøge med forkølelser. De kan medføre de farligste komplikationer. Var noget, de ville sige før? Ja. 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jeg ville egentlig bare invitere dem og deres mand ud til middag. Jeg er jo et par dage her i byen, så... Ja, det ville have været meget yndigt, men... Nej. Så måske en anden gang. Ja, så vil jeg så... Må jeg vist forlade dem efter dette første møde, sødme? Ja. For jeg tør vel desværre ikke foreslå dem at gå ud og spise til middag med mig, fremmede mand. Nej. Ikke tale om. Hvorfor ikke? Det kunne også medføre de farligste komplikationer. Har du aldrig været her før? Nej, aldrig. Vi går jo ikke så meget ud. Hvordan kan man undgå det? Det er sådan en smuk dame. Når man er gift med min mand, så går det udmærket. Ja. Det minder mig forresten om... Hvad er det, der flyver i luften, når vi er ved og siger rap? Kan de få tabt? Det er 2 ender. Ja. Det er jo en minderig aften, og de er en ualmindelig yndig kvinde. Ja. Og ved I, hvad de er? De er en mand, man føler sig tryg ved at være sammen med. Rigtig tryg. Det synes jeg er hyggeligt. Tjener? Ja. Det var den regning. Regning? Ja, gerne. Skal de ikke have deres is? Nej, den er så forbandet kold. Nej, nu skal jeg ud i morgen og se på den hest. Han forlanger 9.000 for den. Rider de? Ja, jeg har taget nogle timer. Dengang jeg skulle til at være grevinde, men
Der fulgte jo ingen heste med titlen. Når nu de kommer ned til deres tante Heralda fra Bryggenklosteret, så skal de komme over og besøge mig på Kongsved. Jeg har nogle rigtig pæne heste. De skal nok få en stilfærdig. Ja. Ved du hvad, den første hest jeg havde, den solgte jeg, for hver gang den så på mig, så lignede den min daværende forlovede. Er de der gift? Nej, nej. Og hver gang hun så på mig, så lignede hun skulle hest. Hallo? Nej, det er dem. Tak for i aften. Ja, det var pænt af det, men jeg er jo så vant til at være alene hjemme om aftenen, når min mand har vagt på apoteket. Og tak fordi de kørte mig til døren. Kom de selv godt hjem? I morgen? Købe hest? 9:30? Ja, frokost. Jo, jeg skal prøve, om jeg kan. Ja. Tak fordi de ringede. Godnat. Skal jeg? Er du rystet over mig? Det er så spændende, synes du ikke? Støvtofte, vil de ikke være så sød at gå ud og pusse min mands sko? Jeg har lige kommet fra apoteket, og han skal snart derhen igen. Den lille lejlighed bliver jeg ikke siddende et øjeblik længere. Jeg har set på en lejlighed i Grønningen, en pragtfuld lejlighed med parketgulv. Sig mig, min søde ven, hvad siger Claus egentlig til det? Jeg tror, der er han først og fremmest her i senere og bare badet gartneriet hernede. Det manglede da bare. Vi har talt om det så sent som i eftermiddag. Hvor er han forresten hen? Ja, det lød jo i enhver henseende. Ganske overbevisende. Sig mig, er det rigtigt, hvad tante Heralda siger? At du agter at bruge alt til gartneriet? Vil det sige, at vi skal bo hernede på landet? Væk fra byen? Det kan jeg ikke, Claus. Det ved du godt. Og hvad så med den lejlighed i Grønningen? Nu har jeg set på den 3 gange, og jeg forsikrer dig for, jeg vil. Og det der i går aftes, Claus, det gør ikke spor. Det glemmer vi. 2 første København. Og jeg holder virkelig af dig, Claus, det gør jeg. Og hvis vi nu bare kunne komme til at bo der i Grønningen, så ville jeg holde af dig altid. Det ved jeg, Claus. Og man må dog bo et sted. Ikke? Joachim. Hvad er der? Her er jeg. Er det? Ja, jo. Det må du forstå, Joachim. Ja, lad os nu snakke om det. Nu har vi jo forløbig haft en minderig stund. Joachim, jeg er gået fra Claus for din skyld. Ja. Vi skal skilles for din skyld. Jeg er kommet til dig for din skyld. Ja. Jo. Kan du ikke se, hvorfor en umulig situation jeg befinder mig i? Hvordan vil du have, at jeg skal komme fra? Der er jo ingen, der ved, du er kommet dertil. Så, der er sgu Rasmussen med min morgenkaffe. Du skal ud. Kom her. Nej, jeg kan ikke bruge det. Kan de smøre tyk på? Jeg behøver så kun et ganske tyndt lag. En dåse koster 1,85 kr. Er du gider interesseret af sådan nogle bagateller? Så er du bagateller? Ja, du er da den skrabeste knivefedt, jeg kender. Nå. Ellers har jeg heller ikke råd til at holde mig til den dyr kone.